Men du har jo sådan lidt genkendelige elementer i. Er det noget, du arbejder hen imod, ligesom at få et ja, på et eller andet tidspunkt, så begynder jeg at inkorporere mine figurer. Og så jeg har en masse, jeg sidder og tegner, ikke? Og så nogle gange så får jeg tegnet en figur, jeg kan bruge. Nogle gange får jeg ikke tegnet en figur, jeg kan bruge. Men altså, det ender næsten altid med, at jeg bygger nogle figurer ind i det. Ja, så de kommer af de former, du har på læreren? Ja, det kan de også sagtens. Nogle gange så vælger jeg så også at sige, at lige nu har vi et billede, som måske ikke fungerer særlig godt. Og så vælger vi bare at putte den om, så putter vi bare fuldstændig ubludt en figur hen over det hele. Og så får vi ham til at fungere. Ja. Og så bliver resten af maleriet bare baggrund. Lige nu har jeg et par malerier her, hvor jeg synes, at der er allerede noget i baggrunden, der giver mig en figur. Men jeg har også nogle malerier, hvor jeg siger, at jeg bliver nødt til at simpelthen bare at overrule alt, hvad der er sket indtil videre. Og så bygge en figur ind over det hele. Og det glæder jeg mig meget til, at jeg et eller andet sted skal i gang med den der proces. Men lige nu, der er det her forbistrede baggrundsarbejde. Og, altså, men det er jo også sjovt, ikke? Det er sjovt at se, hvordan at nu har vi sådan lavet sådan et underligt felt her, ikke? Hvor der sker nogle ting. Men altså, det ser meget kaotisk ud, sådan, når nu at man har de her 10 kæmpe store billeder. Men i virkeligheden, så er der jo bare meget med at fatte en pensel og så male. Og så gå i gang. Og få fyldt de store lærreder ud. Ja, jeg får fyldt de store lærreder ud. Ikke? Det synes jeg også, jeg synes, at jeg er nærmere stille og roligt at have nogle billeder, jeg kan bruge til noget rent faktisk. Ja. Men derfra og så til at være færdig, der vil jeg stadig sige, at der er et langt stykke. Vi bruger sådan en fluorescerende rød her, ikke? Fordi den giver mig altså et eller andet. Ja. Den siger lige, goddag, her er jeg. Det kan jeg jo godt lide. Ikke? Med lidt markante farver. Ja, der skal være markante farver. Er du vant til at arbejde i så store formater, eller er det noget nyt? Jeg arbejder i meget store formater. Jeg arbejder lidt i alle. Jeg har fundet ud af, at det er jo trods alt stadigvæk de færreste, der kan, som privatpersoner, der kan hive de her store lærreder med hjem i deres lejligheder. Så jeg har også arbejdet meget i de små formater, hvor jeg har lavet en masse masker, ikke? Masser af masker med en sjov baggrund, og så et ansigt, som du som lige sådan... Jeg er meget inspireret af en fyr, der hedder Jesper Knudsen for eksempel, ikke? Eller også bare nogle af de gamle Picasso og alle de der drenge. De havde jo absolut fat i den lange ende, synes jeg. Og der har jeg jo absolut taget en masse. Jeg har 20 stjålet, ikke? Der er mange. Jeg har et billede, som jeg kalder Mue, hvor der er, hvor at jeg har taget tyren fra Guernica for eksempel, ikke? Og det er der mange, der har genkendt og sagt, det er sgu da tyren fra Guernica, det der. Og så har jeg sagt, ja, det må jeg jo bare indrømme. Og så kan man sige, så er der nogen, der siger, at det du må sgu da ikke stjæle. Men altså, det må man da godt. Der er jo mange, der bruger elementer. Der er mange, der stjæler, ikke? Der er mange, der stjæler i det her, ikke? Og jeg er den opfattelse, at det bliver svært at male nye billeder, ikke? Altså, fordi de fleste billeder, de er sgu malet. Det er jo også en ny sammenhæng, når du ja, så fører jeg dem ind i det her, ikke? Ja. Så fører jeg ham ind i sådan et eller andet underligt... Stenbergsk univers. Stenbergsk univers, og så må vi så se, om jeg kan få dem til at fungere i Stenbergsk univers. Og det lykkes meget godt. Det der er i hvert fald solgt, det der muligt, så det lykkes. Så må vi jo se, om der er nogen, der genkender nogle ting her. Jeg arbejder lige nu, jeg henter meget min inspiration. Altså jeg henter den som sagt overalt fra, men jeg har nogle forbilleder som rent malemæssigt, ikke? Og lige nu, der er der nogle ting, som der er nogle forskellige kunstnere, der gør, som jeg så prøver at se, om jeg kan få til at fungere. Ikke? Ja. Men altså, nu fik vi lige lagt nogle røde felter, ikke? Det pifter lidt op. Ja, så sker der noget. Ja, så sker der noget. Nu skal vi have, jeg forestiller mig, at der kommer noget figur ind her, ikke? Ja. Og samtidig så har jeg også fundet en anden kæmpe stor figur, ikke? Med en øjle, der et eller andet sted spyrer noget opkast, eller hvad vi har her, det ved jeg ikke rigtigt. Det vil fremtiden vise. Det vil fremtiden vise. Højst sandsynligt, om det også er den figur, der får lov at blive. Eller om jeg lægger nogle, ligesom jeg har gjort herover, lægger nogle andre figurer ind over. Ja. Det kunne jeg sagtens finde på. Men det er som sagt, jeg er ikke ham, der sidder med det her lille bitte
skitse, og så siger jeg, nu skal jeg lave ham her, ikke? Bang, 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 bang. Det kan jeg ikke. Nej. Jeg kan da godt forsøge, men jeg vil altid synes, det er røvkedeligt. Ikke? Så det er meget sjovere det her, ikke? Jeg er et legebarn, jeg har altid været et legebarn, og jeg vil nok fortsætte med at være et legebarn, fordi at, det har jeg muligheden for at være i vores samfund. Ikke? Og det bliver, man må bare sige, at kunstneren i dag, han bliver en lille smule hyldet, ikke? Som en kolorist, alkemist eller sådan et eller andet, ikke? Og så det har jeg da bare tænkt mig at drage god nytte af, når nu jeg synes det er så sjovt at male billeder. Men altså der er jo ekstremt meget arbejde her, og ja, det er der. Og det glæder jeg mig til at komme i gang med, ikke? Men der har været stigende interesse for dine værker her på det sidste. Hvordan har du det med det? Det har jeg det dejligt med. Det er jo dejligt, ikke? Fordi at, så begynder man jo også at kunne få råd til et eller andet sted, at få det gode atelier, det store atelier, og få lavet en fed hjemmeside og sådan alle de der ting, ikke? Så begynder det at køre lidt, og man bliver en lille forretning, og så giver det noget frihed, ikke? Vi kommer ikke udenom, at penge her er frihed, ikke? Og det er jo en stor mulighed, jeg har fået her, ikke? Med at få lov at lave de her 10 billeder, og jeg håber virkelig, at de et eller andet sted går hen og bliver en succes. Det vil jeg da elske, ikke? Ja. Det vil jeg absolut elske. Det skal i hvert fald nok gøre et fantastisk indtryk, når man kommer ind. Ja, men det håber jeg, at vi kan få det lavet derovre. Ja. Hvad var det, jeg ville? Jeg ville lægge nogle flere de her. Men altså, der er meget spraydåser, ikke? Nu er det her sådan nogle specielle spraydåser, jeg bruger, hvor der er akrylfarve i. De er baseret på akryl, så normalt så vil jeg også have en maske på, ikke? Men de her, de sviner ikke så meget, de larmer, de lugter ikke nødvendigvis så meget. De er sikkert stadig ikke særlig sunde. Men altså, så kan man tage sådan et gammelt tyndebånd, og så lige arbejde noget spray henover her. Og så får du sådan en... Okay, ja. En sjov lille. Og det er jo det er så simpelt, ikke? Det er så simpelt. Der er ikke den store hjernegymnastik i det andet end at man skal jo lige have øje for det der med at finde de der, ikke? Jeg ser jo perforeringer over det hele lige pludselig. Så det er jo... Altså de sjoveste stencils, det er ofte dem, hvor man ikke regner med, det er en stencil. Fordi at så kan du pludselig, så ser du en eller anden rest, som sidder et eller andet sted, og som du tænker, den kan du aldrig bruge, vel? Og så tager du den med alligevel, og så får du bøjet den ud, og så viser det sig, at den har et eller andet sjovt system. Og så kan man så prøve at se, om man kan få det til at fungere. Så får man jo også nogle favoritstencils, som man et eller andet sted kan bruge igen og igen. Ikke? Jeg kan også godt lide det her med, at alle folk vil jo godt kunne se, den der har du også brugt et andet sted, den har du også brugt et andet sted, den har du også brugt et andet sted. Og så kan jeg sige, ja, men det er jo en del af min arbejde, ikke? At den her stencil er jeg blevet glad for. Og et eller andet sted, så er der også en gennemgående, ikke? Fordi jeg kan sagtens, altså jeg laver også sjældent det samme billede, sådan rent kompositionsmæssigt, og hvad der egentlig rent faktisk sker. På billedet, så kan jeg lægge de her genkendelige elementer ind. Og så har jeg også, så laver man så også et ansigt ud af det. Men det betyder jo også meget i forhold til, hvordan du bygger billedet op, når du bruger de her stencils. At så bliver det jo en del af den rytme og komposition, som du... Det gør det helt bestemt. Og der er der meget, af dynamikken i mine billeder, som jeg simpelthen tilsjusker mig ved dem her, kan man sige. Men det er stadigvæk velovervejet, når du bruger... altså tilsjusker var måske også et dårligt valg, ikke, af ord. Det er jo meget, ikke? Jeg kan stå og sige, nu skal vi have noget, der spiller op til den runde former, som vi lige kørte på før, ikke? Og så skal vi altså have nogle streger her, ikke? Man kan sige, at jeg var allerede gået lidt i gang med en anden blå her. Men jeg synes jo, at allerede nu, så har vi allerede også lidt defineret, hvordan billedet skal vende, ikke? Fordi nu har vi fået den her berømte tyngde op, og nu laver vi den så med en mørk farve, så det kunne meget vel være, at billedet kommer til at vende sådan her, ikke? Så du går meget rundt om billedet, og så pludselig finder du... Jeg går rundt om billedet og ved, hvad jeg har i min værktøjskasse. Jeg ved, hvilke maling at jeg et eller andet sted besidder, og hvilke evner jeg har, og hvad jeg kan, og hvilke stencils, der virker.
Og så når jeg synes, at jeg finder noget, så skynder jeg mig at plotte det på. Ikke? Og så, som sagt, så har jeg en god hvid, der kan dække det meste. Ikke? Ja. Så hvis det ikke virker, så virker det ikke, og så er det det. Og så må vi jo bare acceptere, at det ikke virkede. Altså heldigvis så har jeg lært at male over. Ikke? Men mange af alle mulige småting. Ikke? En masse blomster, sådan nogle små blomsterperler. Ja. Dem kan man lige lægge, så laver du blomsterbed midt i billedet. Der er alt muligt. Gode farver, køb nogle gode farver, og så få gang i nogle små ting og detaljer. Så de her store billeder, det bliver sådan en stor rigdom af detaljer. Og det er det, jeg har sådan, at mine billeder skal du altså ikke blive træt af at kigge på. Du skal i hvert fald, jeg kan ikke klare, når du har afkodet et billede på 5 minutter. Og så stadig synes det er godt, og så efter 14 dage, så siger du, hold da op, hvorfor fanden investerede jeg i det? Og det har jeg ikke oplevet nogen, der kommer og sagt til mig endnu. I hvert fald. Det var så mange overraskelser i dem, eller? Ja, altså, der skulle meget gerne være nogle detaljer, som lige tager et stykke tid for beskuerne at finde. Ikke? Fordi at jeg henleder opmærksomheden på en hel masse andre detaljer. Ja. Og så kan jeg så gå ind og sidde med mine tusser. Ikke? Jeg har også nogle gode Posca-tusser, hvor jeg sidder og tegner meget med. Ikke? Så det er meget med at lave det her kaotiske først, som er det, som øjet vil fange, og så bagefter gå ind og lægge de her små detaljer, og så blive videre. Det er i hvert fald sådan, jeg forsøger at bygge mine billeder op lige nu. Jeg håber, at det lykkes. Kan du godt lide at provokere lidt med dine billeder? Jamen, meget gerne provokere. Ikke? Jeg vil gerne, altså jeg har det jo sådan, at man maler et eller andet sted for at vise sig selv frem. Ikke? Jeg står her og hælder mine følelser og min hjerne ud. Ikke? Jeg har været så fræk at lave en lang serie, der lignede dem her engang, og kaldte dem alle sammen selvportræt. Og det er jo det, der et eller andet sted er. Ikke? Man kan godt gå og male billeder og prøve på at få dem til at fungere med henblik på at sælge dem, og så har man lavet dem, og så har man ikke nogen følelser for dem. Og men jeg tror ikke rigtig på det. Jeg er mere... Når jeg maler et billede, så føler jeg sgu noget for det, og jeg skal et eller andet sted have min sjæl med i det. Og det kommer indenfra her, og det er min hjerne, der vælter ud. Og så må vi jo bare... så håber jeg, at det en gang imellem kan provokere, ikke, og rykke nogle grænser. Men som sagt, jeg tror ikke, at der bliver malet nogle billeder fra nu af, som vi ikke har set lige et eller andet sted. Kunsten er jo over det hele. Ja, det er den i hvert fald. Men jeg håber bare, at jeg et eller andet sted får lavet nogle billeder, som en gang imellem kan rykke lidt, og som der også er nogen, der synes, der er pæne, ikke? Og så som tager med hjem, fordi ellers så får jeg hurtigt fyldt mit lærred op, eller mit atelier op. Yeah. Det kan jeg sgu hurtigt. Det kan jeg hurtigt. Den skal også lige pudses op, så sandelig. Og så har jeg jo det der med min guldfarve. Nu har jeg valgt at lægge en masse guld på der. Det er sådan mest bare for at provokere, fordi at jeg for nylig havde en samtale omkring nogle forskellige kunstnere i Danmark, der bruger en masse guld. Ikke? Og hvor vi blev meget enige om, at det der med guld og glimmer og gips og sådan noget, det er ikke lige mig. Vi siger tak for i dag så. Det har været rigtig spændende. Ja. Glæder os enormt meget til at se det. Ja, men jeg glæder mig meget også til at vise dem frem, når de engang er færdige. Ja, du skal have tak. Ja, selv tak.